Ja, så rul i den igen. Det er rigtig godt, Elliot. Ja, det. Så ruller du den igen. Ja. Du er rigtig god til det. Og det er en dejlig mose. Jeg har fået igen. Ja. Lad os håbe, der kommer en stor gedde og tager skallen. Okay, skallen. Det er en stor. Hey, Elliot. Er det sjovt at være med i Tølløse Fiskeklub? Er det sjovt at være med i Tølløse Fiskeklub? Ja, det er det.